Vil du gå til ridning, Sydvestfyns Rideklub, så er vi herude i Glamsbjerg og modtager gerne nye elever, børn som voksne. Vi har både bredden og eliten her på stedet. Sydvestfyns Rideklub lejer sig ind ved Georgia Timmermann, Georgia Horses, som er professionel springrytter. Hun underviser også børnene og har ridelejre hver år, hvor hun har 93 børn om sommeren og omkring 50 børn i løbet af de andre ferier. Så der er mulighed for at udvikle sig eller bare komme en gang om ugen og hygge sig. Vi har sponsorer på stedet, som bidrager med masser af præmier til ridelejre og elevstævner og julearrangementer, som at julemanden kommer og fastelavnsstævne, hvor vi klæder os ud. Nørlund Rideudstyr, Ecosana, Covaline, Lasota Energy, Bav og Smedje. Vi er omgivet af de bedste sponsorer, og der er meget flotte rosetter til alle børn. Det holder vi 4 gange om året. Wow, hva'? Han er dygtig. Ja, han er mega dygtig. Det kan Thor gøre, det der. Sejt. Hva? Ja. Er det den, jeg springer højdespring på til julen? Jamen, det er den, du springer, så du ikke får ondt i numsen. Skal du have Nistel? Han er kommet tilbage. Hva, Sofie? Dejligt. Hun var helt bekymret først. Jamen, han er Nistel ved alle ride på, så bare vent. Når du først er reddet på ham der, så vil du ikke af med ham. Vel? Alle færdige? Okay, det er altså mega cutie hold, det her. Kan du godt styre Muffe? Ja. Yep, det kan du godt. Ja, du har bare styr på Muffe. Du er lidt sej, hva'? Ja. Jamen, ikke alle pjat, nej. Er du også klar til ridning? Ja. Ja, du er også den seje. Så afsted det går der. Ja. Det er top cute. Og så vakner vi jo lige den cuteste. Og så er der den cuteste, der skal til ridning. Det er Rosa og dig. Skal du også til ridning i dag? Ja. Hvem skal du ride på? Rose. Fedt nok. Fedt nok. Hun skal også lige tabe sig lidt, kan du se. Hun var til team i går. Men maven, den er ikke lige blevet mindre. Nå, så skal Rose ikke trækkes ind. Så god ride, team. Skulle du have lyst til at gå til ridning herude også? Er du blevet fanget lidt af det? Er du voksenrytter? Har du dit lille barn, der gerne vil prøve at gå til ridning? Så er det selvfølgelig muligt med en prøveteam. Så hvis man ikke har lyst, når man har været til ridning, så betaler man selvfølgelig ikke for den prøveteam. Så I er meget velkommen mandag god balance, til torsdag rigtig god balance. Klokken 7 og se, hvordan det foregår. Godt. Hænderne op. Flyvemaskin. Kom så, flyvemaskin. Hvordan ser den ud, Emma? Sådan der ser en flyvemaskin ud. Godt. Uden bøjler. God flyvemaskin. Hvem har balance? Vi bor ved Toftevej 49, 5620 Glamsbjerg, lige efter Turup City. Det er City. Bare at sende en sms og, til 51 99 88 65, at I har lyst til at komme forbi. Vi ses!